Hvad så YouTube, og velkommen til den her video. I dag der sidder jeg sammen med Philip, og vi skal faktisk lave en sub-special begge to, fordi vi begge to har ramt et vis antal subscribers. Og jeg vil rigtig gerne sige tak for, at jeg har ramt 50 subscribers. Og ja. Jeg har ramt 300 subscribers, det er fandme vildt. Tusind tak alle sammen. Jeg har også ramt 50.000 visninger for lang tid siden. Men det er lige nu 50, nej det er lige nu 300, jeg mest tænker over, fordi det er fandme mange, synes jeg. Så vi er simpelthen i dag fejret det med nogle beanboozles. Beanboozle. Ja, beanboozle hedder det. Og jeg har allerede smagt dem her før, og jeg har simpelthen nogle gange, jeg er mega sart over for sådan noget her. Altså hvad jeg får ind i min mund og sådan noget, så jeg glæder mig bare slet ikke. Altså på en måde så glæder jeg mig, på en måde så glæder jeg mig bare overhovedet ikke heller. Altså, jeg har smagt det et par gange før, det jeg fik bræk. Ja, det har jeg også fået nogle gange. Men vi skal bare komme i gang. Hvad hedder den første? Den første, det er enten med tandpasta eller blåbær. Så det er ikke den værste. Nej. 3, 2, nu. Har vi tandpasta? Tandpasta. Det gør jeg også. Det smager sgu egentlig godt. Fuck, det er sygt, det smager så meget af det. Hvordan kan det så få det sådan her? Fuck, det smager sgu da godt. Så får man også lige børste tænder her. Det har jeg jo. Ej, jeg har også børste tænder her. Ej, det smager faktisk godt. Og smager lidt af den der, hvad det hedder, mint? Ja. Jo. Okay. Men så har vi i hvert fald, den var ikke den værste i hvert fald. Så har vi vådservietter, baby wipes. Er de vådservietter? De hvide? Jo. Ja, også, eller kokosnød. Eller bare kokos. Ikke sådan her. 3, 2, 1. Jeg fik vådservietter. Jeg ved faktisk ikke, hvad det smager af. Jeg fik kokosnød. Det smager ligesom når jeg er på ferie. Det smager dårligt. Den er ikke særlig god. Nej, hvad er det der? Det er rødden æg. Nej. Nu kommer vi nok til en af de værste her lige om lidt. Nej. Det er enten rødden æg eller smørpopcorn. Og jeg har faktisk også hørt, at smørpopcorn, den smager også rigtig dårligt. Jeg skal lige have 2 minutter. Ja. Jeg er bange. Jeg skal lige have noget vand. Okay, skal vi komme til det? Jeg tager min. Man kan ikke lugte det, tror jeg. Nej. Ej, det er det. Ej, jeg har ondt i ørerne. Det har jeg er fucking bange. Jeg er mega bange. Jeg er mega bange også. Ej, puha. Hvad fanden laver vi? Okay. 3, 2, 1. Ej, Fy for helvede, det smager dårligt. jeg fik smørpopcorn. Gjorde du? Ja. Jeg fik rødden æg. Smørpopcorn, det smager lort. Og jeg er lige ved at græde, seriøst. Jeg fik den der rødden æg der. Philip han er lige oppe og brække sig lidt nu. Og Og det er den gode af dem. ja. Skynd dig nu tilbage, vi skal videre. Nu kommer vi nok til den værste. Og jeg har bare alle smag i munden samtidig. Ej, hvad er det der? Det er bræk. Den næste, det er enten vomit, og det betyder bræk, eller så er det, hvad nu det hedder, fersken. Peach. Nej, jeg hader bræk. Jeg hader virkelig bræk. Hey, det er jo ikke det samme. Jo, det er den samme. Er det? Ja. Okay. Den er orange. Enten bræk eller fersken. Fuck, jeg håber så meget, at jeg får fersken. 3, 2, 1. Jeg fik fersken. Yes. Jeg fik fersken. Yes. Philip er over at brække sig igen. Nej, jeg gider fandme. Yes, men jeg er heldig. Det var sådan den, jeg var mest nervøs overfor. Og der får jeg fersken. Det smager virkelig af bræk, ikke? Det smager virkelig af bræk.
Mand. Nej, stop! Stop, det der, det gør du ikke igen. Nej, jeg gør det ikke. Fuck, det stank. Øj. Fuck, man. Nå. Skal vi gå til næste? Bussemand eller saftig pære? Ej. Jeg tror, jeg kaster op, hvis jeg får bussemand. Fandme ulækkert. 3. Prøv at se, der er sådan en grønne Ja, klumper i. 3, 2, 1. Smager faktisk. Nej. Prøv bare lige at tænke på, at der er sådan en eller anden stor fed tysker, der sidder på den næse. Hvor er det klamt. Hvordan fanden kan det smage så dårligt? Hvordan kan det smage så dårligt? Jeg ved det ikke. Ej, jeg glæder mig ikke til hundemad. Den sad fast i munden i uendelig lang tid. Jeg skal... Hvis man får hundemad. Ja, hvis man får det. Det håber jeg fandme ikke, jeg gør. Okay, skal vi tage den næste? Den er også rimelig bad. Den er rimelig bad. Stinkende. Det er enten stinkende sukker eller tutti frutti. Sidste gang 4 tutti frutti. Det gør jeg også. Sygt godt. Min mor, hun fik faktisk stinkende sukker. Slippede den? Ja, det smagte bare en bræk. Det sagde hun i hvert fald, men det tror jeg ikke. Stop, Philip, stop. Lad være. Du skal altså prøve. Nej, jeg skal ej. Nej, jeg skal ikke. Okay, skal vi komme i gang? 3, 2, 1. Jeg fik stinkende sukker. Okay. Stinkende sukker smager ikke så værst, men den er jo mega ulækker. Og jeg ved godt, at vi måske spytter dem lidt hurtigt ud, men det er fordi, vi er så rimelig starte over for sådan noget her. Rimelig Og jeg har starte. da ikke prøvet det før, det altså... Man tror, det er sjovt og sådan noget, og det ikke er så klamt, ikke? Men når man er virkelig sidder og gør det, det er bare... Jeg ved med, at de fleste af jer, der ser med herude, I har nok prøvet det, fordi det er virkelig populært. Ja. Og I ved godt, hvordan det er. Altså for eksempel... Ej, men den er klam, den sådan her. noget bræk op i munden og trådnæg og... Okay, men den næste, ikke? Det er nok den aller værste, der er der. Det er enten hundemad på dåse, eller så er det chokoladepudding. Det synes vi i hvert fald er en af de værste. Det synes vi, det er en af de værste. Jeg skal lige til færdig. Du er heldig med, at du fik tutti frutti. Og ja, Det smager faktisk ikke så godt. Nå? Det smager faktisk ikke så godt. Det er okay. det smager bare tykt. Okay, 3. Nu er det enten hundemad eller chokoladepudding. 3, 2, 1. Chokoladepudding. Hundemad. Er det? Jo, det er det. Nej. Jo, chokoladepudding. Kæft, det smager godt. Jeg vil ikke mere. Det smager godt. Jeg ryster fucking helt. Ej, fy for helvede. Ej, den smager dårligt. Mikkel, eller ikke Mikkel, William, der ikke kom til ceremonien i lang tid. Han kommer ikke lige forløbig. Ej, den... Det gør det heller ikke bedre ved at drikke vand. Jeg skal have en cola bagefter. Ja, det skal jeg også. Ved du hvad, den her, det er en af de bedste. Det er den bedste. Så skal vi ikke bare tage den? Det er enten nyslået græs, eller så er det lime. Nyslået græs smager fint nok, og Ja. lime, det er også godt. Jeg spiser nu uanset hvad. 3, 2, 1. Ja, lime. Fuck, det smager godt. Jeg fik nyslået græs. Hvordan smager nyslået græs? Det smager faktisk lidt som græs, men det smager ikke som hånd. Hvis det er lidt lime, så synes jeg, det smager lidt af nougat, det der nyslået græs. Lidt, ja. Jamen, så har jeg fået nyslået græs. Altså, selvom det skulle være den dårligste, den smager ikke ligesom det der bræk eller hundemad eller sådan noget. Det smager faktisk sådan ok. Der er nogen, de virkelig har overvurderet i. For eksempel bræk. Altså, det er virkelig det er sådan noget, man kan brække sig i. Mm. Og hundemad og... Ja. Det smager faktisk ikke særlig godt. Lime. Nå. Så fik vi skovstået det her. Endelig, mand. Jeg havde virkelig så glædet mig til i dag. Men ja, det vendte sig så om lidt. Jeg har spillet 4 ud. Jeg spillede også 4 ud. Altså, den ene, det var fordi, jeg ikke lige... Det var
var virkelig varmt i det der chokolade. Det er fandme lækkert. Men var det det? Ja, det var det. Kan vi anbefale det? Altså, tag og prøv det, ikke? Men, og så lav en challenge med det, fordi lad være bare sådan at gå hjem og bare prøve at tage en, og synes bare, at nu får jeg sikkert en god en, for det er bare, sid sådan her og gør det. Det er altså 50% chance for god, og 50% chance for dårlig. Cirka. Men jeg synes måske I skulle prøve det, det var altså... Det var okay sjovt. Nu har vi prøvet det. Nu har vi prøvet det med. Nu tager Philip simpelthen lige som en ekstra bonus to hunde med. På en gang. Vi ved ikke, om de er 100 med. Det håber jeg fandme ikke, der. Skal jeg tage? Ja. 3, 2, 1. Der er virkelig en, der lugter virkelig meget hunde med. 3, 2, 1. Prøv lige at lugte, der er en, der lugter hunde med her. Lidt? Ja, det er det faktisk. Du får en hunde med, det er jeg sikker på. Inden 3, 2, 1. Vis. Glasset, det står der. På en gang. Hvad er chancen? Hvad er chancen? Det er meget uheldigt, for der har ikke sådan rigtig været så mange med chokoladebud, ikke? Nå, okay, vi ses bare. Hej hej.